Hanne Bay Lyrsen er en dansk smykkekunstner bosat i Tyskland, nemlig i Flensborg, lige syd for den dansk-tyske grænse. Allerede som ung, der vidste hun, at hun skulle beskæftige sig med noget kreativt, så hun fik en læreplads hos en guldsmed i byen Meldorf i Detmarschen, halvanden times kørsel syd for den dansk-tyske grænse. Det var dengang noget af en kulturomvæltning for den unge Hanne Bay Lyrsen, også en omvæltning rent sprogligt. Men i dag, det begår hun sig uden problemer på begge sider af grænsen. Hvilken betydning har det for dig som smykkekunstner, at du bor og arbejder i det dansk-tyske grænseland? Ja, det har en stor betydning, fordi mange af mine private kunder kommer fra området nord og syd for grænsen. Men det har også betydning for mig udstillingsmæssigt. Så det er vigtigt, og det er en selvfølge for mig at agere begge steder. Og du er medlem af kunsthåndværkernes sammenslutninger i både Danmark og Slesvig-Holsten. Hvad giver det dig at være begge steder? Ja, det er selvfølgelig spændende, ikke bare på grund af sproget, som jeg jo i mellemtiden behersker nogenlunde, men også de store forskelle, der er. Den danske forening fokuserer meget på keramikere, mens den tyske har et stort område, smykkeområde. Så det er fint at gøre brug af begge steder. I 2007 der blev du som den eneste smykkekunstner i Slesvig-Holsten udvalgt til at deltage i en udstilling i Berlin, specielt til ære for forbundskansler Angela Merkel. Hvordan gik det til? Jeg mener, at det gik sådan til, at det blev proklameret i vores tyske forening, som jo også indbefatter alle bundeslænder, og man kunne søge om at komme med. Og det var, Merkel var der desværre ikke, men ellers var det en spændende åbning. Dine børn har også fundet vej til kreative fag, blandt andet film og kunst. Går kreativitet i arv? Min nu afdøde mor vil sige ja. Men selvfølgelig er det spændende, at mine børn går den vej, fordi jeg også selv synes, at det er spændende, og det kræver også lidt mod at turde gøre det. Alle kender jo udtrykket, kan man leve af det? Og så siger jeg bare, jamen jeg lever jo stadigvæk. Og mine børn synes også, det er spændende, og jeg må sige, at vi har også meget udveksling med hinanden. Altså går ind og kritiserer og vender den, så der får jeg også nogle hug fra siden. Det er fint. Din ene datter er kunstner i Düsseldorf. Ja, hun har jo taget eksamen i Hamburg, sit diplom, og er nu bosat i Düsseldorf. Og Düsseldorf er jo også spændende kunstnerisk set. Så hun trives der, men hun har heller ikke glemt, hvor hun kommer fra, og udstiller meget her nord og syd for grænsen.
Og det er dejligt at vide. Hvilke planer har du selv for de kommende år, eller for den nærmeste fremtid? For den nærmeste fremtid har jeg for eksempel åbent hus her hos mig herhjemme. Og det foregår på den måde, at jeg ligesom indretter min stue til at være venteværelse. Og da mit værksted er småt, må man ligesom stå i venteposition for at komme ind. Men det her kører så vores fjernsyn med forskellige smykker gennem tiderne. Så det fungerer fint nok. Og ellers har jeg planer for næste år. Det er for eksempel Birkerød Kunstforening i tæt på København. Og den invitation har været der de sidste 2 år. Og mange gange går der så lang tid, inden man realiserer tanken. Og så har jeg for tiden, og den går også ind i næste år, er jeg med i Statens Kunstfonds smykkefond. Og det er en spændende ting, fordi der kan den almene dansker låne et smykke til en speciel begivenhed. Så og der, den samling, den vokser og har været der siden 80'erne. Så der har jeg også 3 arbejder med, som så kører rundt i både Danmark og Tyskland. Og lige nu bliver den danske udstilling vist i Köln. Så der er jeg også med, selvom jeg ligesom bor lidt langt væk. Hanne Bay-Lyrsen havde tidligere atelier og værksted i Rødegade i Flensborg. Nu holder hun til på privaten på Bonhoefferstraße nummer 2, hvor hun også jævnligt inviterer til åbent hus. Hun har tidligere udstillet så langt væk som i USA og Japan og udstiller i Danmark og Tyskland, og det kan du læse om i Flensborg Avis.